Hvorfor har du lige ved din næse fast til min næse? Jamen det var fordi, jeg synes det ville klæde dig med sådan en næse, som... altså i stedet for at du går ind og får opereret den, ikke? Jeg ville jo ikke have opereret den sådan her. Nå, men jeg synes ellers, at det ser meget godt ud. Ej. Med lidt superlim, så kan man jo gøre meget med en næse. Har du været ude og se dig i spejlet? Jeg har kigget alle de der spejle, du har. Okay, prøv at gå ud på toilettet og kigge. Nej. Siger du og rejser dig op. Nej. Det er kun som undskyldning for, at jeg skal øl i din seng. At jeg får lov at lime din næse. Ej, seriøst, jeg tror, jeg lige i øjet. Hvordan skal du have fået det? Jeg ved ikke, det sker bare. Det er fucked. Man kan lade være med at blive filmet nu. Men det ser rigtig sjovt ud. Nej, prøv at se. Det er ikke sjovt. Jeg synes, det ser ret godt. Jeg synes, du skal beholde den sådan der. Ej, det ligner der er sådan en ryng på min næse. Det er jo der, hvor jeg har lignet den bedst. Ej, er det virkelig? Præcis, jeg rykker mega meget på den. Så går den ikke væk.